I har planlagt, at vi skal gøre det igen. Problemet ved det første var, at det sidste, vi skulle rejse os op, det gik for hurtigt for alle sammen. Og det begyndte at gå i en stor klump den samme vej, så man kunne se, det var planlagt. Der var altså heller ikke alt sådan noget, det Også det. Timing var ikke god. Men det er det næste gang. Vi må have lavet timing op, og så skal vi bare... nu har vi prøvet det, så næste gang så er det sådan i kassen. Hvordan synes I, det gik anden gang? Meget bedre. Ja. Det gik super godt, Det gik totalt fedt, mand. Det var en totalt fed oplevelse. Okay, synes I fik folks opmærksomhed? Ja. Nej, okay. Nogle mennesker. Første gang, der var det mere. Det er også fordi, der var flere mennesker i køen, jo. Ja. De kiggede lidt mærkeligt på os sidst. Folk kommer med nogle underlige kommentarer. Ja. Ja. Så som at vi bliver kolde, og at hvorfor reklamerer det for det? Hvad skal vi lave i morgen? Vi skal klippe vores video i morgen. Redigere den. Ja. Lave den totalt fed. Lave den færdig. Så bliver den bedste video nogensinde. Ja. Ja. Og det er gået skide godt. Og så skal vi bare hygge os. Det er gået skide godt. Ha' det sjovt. Vi skal holde en fest i morgen, fordi vi er færdige.